Programmet præsenteres af Oddset. Jul, så står vi over for det, som vi har ventet på længe. Sæsonpremieren på søndag mod SønderjyskE. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det bliver en svær kamp, fordi SønderjyskE det er et godt hold, som havde en rigtig god sæson, og som også lige har lavet et flot resultat i Europa. Så vi glæder os frem for alt. Lars, nu er det Superliga-premiere på søndag mod SønderjyskE. Hvad er det for et AGF-hold, vi kan forvente at se? Jamen, det er jo et AGF-hold, som har haft en rigtig fin opstart, på trods af, at vi ved, at sommeren her er kort i forhold til opstarten. Vi arbejder hårdt på den offensive del, og den sidste uges tid, der har vi arbejdet på det defensive. Så jeg synes egentlig, på i hvert fald på den offensive del, jamen, der har vi forsøgt at lægge lidt på med bolden og finde nogle andre løsninger, samtidig med, at vi skal bibeholde det, som vi har været rigtig gode til i den første halvdel af 2016. Hvordan bliver det at komme i gang? Det bliver skønt. Nu er det jo en lidt kort opstart i forhold til om vinteren. Men vi glæder os rigtig meget. Jeg synes faktisk, at vi har trænet rigtig godt, og det ved jeg godt, at alle hold siger i en opstart. Men især de sidste par uger har set rigtig godt ud. Hvis vi kigger på vores testkampe her i opstarten, hvad har der så været fokus på udover det fysiske? Jamen, det er jo den offensive og den defensive taktiske, som vi har forsøgt at finpudse fra Fredensvang og så ud på banerne. Og langt hen ad vejen har det egentlig lykkes rigtig fint. Vi vil altid vinde, når vi går på banen. Det har vi ikke prøvet så mange gange i vores opstart. Det er ikke sådan, at vi står og ryster i bukserne over det, fordi langt hen ad vejen så er vi, hvor vi skal være, hvor vi forventer at være til første turneringskamp. Så offensivt og defensivt har vi taget med fra vores træningsbane her på Fredensvang. SønderjyskE overraskede stort i den seneste sæson. Hvad skal man som modstander være særlig opmærksom på, når man møder SønderjyskE? Om der er ikke det store. Jeg ved ikke om jeg er enig med dig i, at de er overrasket, fordi jeg synes, de gjorde det, de var gode til, og det blev de ved med. Og så var der ikke ret mange modstandere, der rettede til i forhold til de svagheder, som de har, og de styrker, som de har. SønderjyskE, det er bare et hold, der arbejder stenhårdt for hinanden og går til vaflerne. Vil gerne tage dueller. De vil gerne i nogle faser spille det direkte. De er rigtig gode på standardsituationer. Og kan du de ting, så bliver du god. Og sidste år, der var det selvforstærkende, fordi der var de gode hele sæsonen. Så det er et hold, og det er en kamp, vi skal ned og kæmpe røven ud af bukserne. Du sluttede stærkt der i sidste sæson. Er du klar til en ny sæson? Helt sikkert. Jeg synes, jeg fik vist et godt niveau, også lidt mere til. Og jeg forsøger at bygge videre på det, fordi at der er også meget mere, hvor det kommer fra. Nu møder jeg SønderjyskE. Er dine opgaver anderledes, end de ellers ville have været til en anden modstander? Det ved jeg ikke. Altså det, nu er det jo SønderjyskE, som har en stærk fysik, og de har nogle gode folk fremadrettet, men det har de andre hold også. Så det er selvfølgelig nogle anderledes typer, men jeg er i hvert fald klar til at tage fat. Nu plejer du at spille bakken. Hvordan bliver din rolle ind i midterforsvaret, hvis det er der, du skal spille? Ja, nu må vi se, hvad det bliver til, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at det godt kan være mig, der kommer til at spille derinde, men selvfølgelig det er det en anden rolle derinde, men altså uanset hvor jeg spiller henne, så er jeg klar. Lige her til sidst, hvordan bliver det for trænerstaben at komme i gang med det hele handler om, nemlig om at spille point? Jamen det er jo fedt, altså vi glæder os helt vildt til at komme i gang, og det er jo så det gode ved det en kort opstart, fordi der er ikke så lang tid fra vi starter til vi går i gang igen. Ikke? Nu har vi trænet, det sidder ikke i skabet det hele, det gør det aldrig når vi starter med første turneringskamp. Det skal vi spille os til i de første turneringskampe, men vi glæder os helt sindssygt til at komme i gang og spille om point, og vi håber på at der kommer rigtig mange fans med ned i de SønderjyskE og bakker os op. Og så lad os håbe, at vi kan få nogle oplevelser, som vi har haft dernede tidligere i år.